er et kig ud over strandingen, ud over Stigeø Nord. Og jeg kan godt lide de der meget flade landskaber, hvor de grønne farver skifter derude. Jamen, det er det der med at udfordre sig selv med en blyant. Jamen, jeg interesserer mig for den dramatik, som en blyantstreg kan lave på et stykke papir, faktisk. Der er nogen, der skriver det, der er nogen, der laver musik over det. Vi er nogen, som tør at sætte farver på. Det er vel nok fordi, at tingene bliver anderledes, når at man selv skal sidde og tegne, frem for at man tager et billede. En flok entusiastiske arbejdsomme tegner. En gruppe af folk, som fortrinsvis interesserer sig for fugle og natur og landskab, som har fundet sammen og laver sådan et træf eller to om året på en uges varighed. Man bliver sat på en prøve. Der er ikke nogen, der går med en i hånden og siger, nu skal du sætte dig ned her og så tegne. Man skal selv finde sit motiv, og man skal føle noget for det motiv, for ellers så føler man, at man spilder tiden. Skal du så finde et nyt sted? Nej, jeg skal have det der motiv. Hvis man sådan skal give et godt råd til at opleve natur, så skal man egentlig bare finde sig et sted, sætte sig ned og blive der. Og vente. Og kigge. Og så dukker naturen op af sig selv. Når naturen har ligesom accepteret, at du er til stede, så dukker den op. Med en blyant, der kan man undlade det, der ikke passer til den her streg, der skal laves. Så det er bare nødvendigt, at man sætter sig ned og får tegnet det. Det, som der fanger mit blik fra starten af, det er jo den uorden, der er der. Altså, ting i forfald, det er altid inspirerende. Og om det er mennesker, der er i forfald, eller om det er en bro, der har været udsat for isskruninger, det er sådan set underordnet. Det er noget, der fænger, og det er noget, man virkelig får lyst til at tegne. Så der er kun en vej, det er at sætte sig ned, fat i blokken og en blyant, og så få det ned på papiret. Så lige det, hvordan man tegner sådan nogle ture der, dem er der ikke så mange af der, hvor jeg plejer at være. Men de er rigtig fine at se på. Jeg synes, det er rigtig spændende at se sådan kontraster mellem landskab og ting, som mennesker efterlader i landskabet. Og så helst noget, som er sådan lidt i forfald, det kan jeg også rigtig godt lide. Og naturen ligesom alligevel viser, at den også har noget at sige til alt det, vi går rundt og laver. At noget begynder at ruste, for eksempel. Jamen, det ser rigtig fint ud, at de står der som sådan et par ved siden af hinanden. Som sådan et gammelt ægte par, der står og kigger ud over naturen. Kantet end den anden. Det er også meget sket. Og så har man en utrolig flotte baggrund med noget sump og natur. Det er ikke helt det samme som at tage et fotografi af noget. Det er ligesom, man bliver lidt mere en selv, lidt mere personligt, det man kommer ud med. Hvad tænker du så i det, du sætter den første streg på papiret? Jeg havde siddet inde i byen, eller inde i den lille sorte huse der, og kigget, og
så ville jeg godt se det som en helhed. Og så kravlede jeg derud, hvor der var sådan nogle fine strandenge med de der tuede enge og pytter, som kreaturerne har sådan i årenes løb har modelleret. Og så lå den der lille frise af huse derinde. Ikke? Det var sådan en meget fin kontrast der mellem engen, og så kom den der lille perlerække af fine små huse og de små både og skydekrammene og sådan noget. Så dejligt befriende at se sådan nogle steder, som er lidt autonome på en eller anden måde, som er lidt skævt og sådan hjemmegjort. Ikke? Så det var sådan set bare et forsøg på at lave sådan i småt sådan en lille frise af alle husene. Ikke? Her der kunne man ligesom se hele det lille samfund, ikke? Med det der skraldebjerg opfyldningsområde, som sådan en bjerg, der tårner sig op bagved, og så ligger den lille frise der af små hjemlade tagpaphuse der. Ligesom sådan nogle store dyr, der kommer op og ned der. Er det virkelig bare gammel skidt, der ligger derunder? Der er sådan en lidt grov stor en, jeg godt kan lide at tegne hurtigt med. Jeg tegner allermest planter sådan helt tæt på, som for eksempel nogle af mælkebøtterne, de står med knuk på og flyver væk. Altså i den der proces, hvor tingene de er sådan i opløsning og flyver væk, bliver til noget nyt. Det er meget sådan, at jeg finder min verden inden for planterne. Så ser jeg, kommer jeg herud, og så tænker jeg, nej, nu har jeg lavet siv nok. Små græsser nok. Nu blev jeg bare fuldstændig fascineret af noget helt andet. Af det der store bjerg, der sådan set er bygget op af folks affald år på år. Og nu ligger der bare sådan et stort, flot bjerg, og så kører der en stor maskine. Og den kører derop og er enormt flot i horisontlinjen derop på toppen af det her bjerg. Og den der maskine på det der kunstige bjerg. Det blev jeg faktisk ret fascineret af. Bare den der ville køre op på toppen også, det ser ikke ud til. Så, nu kan der vist ikke pines mere ud af det bjerg. Tjup! En god fornøjelse. Jo, tak. Hej, hej. Hvis jeg var et andet sted, så kunne det være en mørkhed i en bæk, eller solnedgang, de skulle få banale. De kønner på i virkeligheden end på et stykke papir. Jeg står med på vejen, og jeg ser, og jeg kigger, og det jeg ser. Jeg ser nogle linjer, som mødes perspektivisk på en meget interessant måde. Det er der ligger en kanal til højre for her på vejen, og så er der en græsrabat, og så midt på vejen, hvor vi står. De tre elementer mødes ude i et lille punkt i horisonten. Du ser linjer og perspektiver. Hvad tror du er? Folk vil tænke, hvad fanden står og laver midt på vejen? Hun bliver der kørt ned. Jeg tror ikke, de ser ikke det samme som mig. Og derfor er det jo også fedt med en tegning, fordi så kan jeg vise dem, hvad det er, jeg ser. I det her tilfælde, der er det horisontlinjen. Altså, hvor højt oppe eller nede skal den være? Fordi det, horisontlinjen i det her billede er faktisk ret afgørende for, hvor dramatisk eller ikke dramatisk billedet kommer til at blive. Hvis jeg lægger den lidt nede, så vil det føles, som om jeg står højt op. Og hvis jeg lægger linjen højt op, så føles det, som om jeg står nede ad en bakke. Derfor vælger jeg i det her tilfælde at tage en lidt lav horisontlinje, så der er plads til skorstenene, som rækker opad. Det ser ud som om, nogen havde tegnet dem på horisonten, fordi de står og har sådan nogle faldende linjer i sig. Den skorsten, som er forrest, er højst. Og de følgende skorstene, som går ind i landskabet, de er faktisk mindre og mindre. Det er ikke bare sådan noget, der ser ud som om, at de er. Men de er faktisk mindre og mindre. Og det er derfor så, ligesom om det forstærker hele perspektivet, og det ser ret sjovt ud.
måske kan vi være med til at bevare nogle af de steder, som vi skildrer, eller i hvert fald få gøre folk så meget opmærksom på dem, at de ikke bare kan fjernes eller ødelægges. I den her kolonihave, der er der sådan meget, meget farverigt og meget fuglekvidder og meget lunt og idyllisk. Svenskrød og hele det her og karrigult og hele det her cremegult, hele det klondike af alt muligt, der skyder op blandt frugttræer og blomstrende det ene eller andet. Det er ret morsomt. Og ellers så det, jeg prøver, det er det er sådan meget markant med sådan en stor vold op mod Fynsværket, som sådan skal stå som en mur heromme bagved. Og så er det meget glat og firkantet over ved Fynsværket og farveløst. Det samme skal himlen også være. Og så skal det være meget rodet, som det er her, og meget levende og varmt. Og selvom det er sådan, at sådan nogle søjler, der står herude, sådan nogle cypresser, så er de også sådan meget bløde og alligevel lette i forhold til den kæmpe skorsten. Og jamen, jeg ser jo den helt fuldstændig lysegrønne skov og åen. Jeg vil gerne se engen, jeg vil gerne se det store buede skovbryn. Spillet, det er farvespillet, det er dybden, altså man har noget tæt på, og så er der nogle steder, hvor du kan se langt, og du kan se igennem, og så er det jo masser af liv. Det er jo farver, det er det grønne. Så er det et system af stammer og grene, og det er blade, som kommer og forvirrer hele billedet. Og så skal jeg prøve at få det til at alligevel blive roligt og overskueligt. Det bliver ikke let, det her. Der er nogen, der skriver det, der er nogen, der laver musik over det. Vi er nogen, som tør at sætte farver på og blyant til papiret. Fængslet fugl, der står og kigger ud. Det er altid lidt sjovt. Hvad så lavede jeg en anden en med en sekretærfugl og en marabustork, som så og kigger over på en gråand og en krav, som er sådan nogle typisk danske fugle, ikke? Hvis jeg kan finde nogle vinkler, der er lidt skæve, uden at de er skæve, det er jo sådan forholdsvis naturalistiske, ikke? Hvis der er et eller andet, der pludselig er lidt anderledes, så er det sjovt. Nogle laver akvareller, og nogle tegner, jeg laver træstil. Det kan ikke komme nærmere.
jamen så ser jeg jo et træ, der adskiller sig stærkt fra omgivelserne. Et væld af blomster og et gammelt træ med en masse knæk og hjørner, som øjnene kan have sig fast i, og så noget egner sig til at tegne. Og så blomster det oven i købet, og derved så adskiller det sig fra omgivelserne. For mig er det en fornøjelse at sidde og fordybe sig i sådan et træ. Der er rigtig mange knæks og hjørner fra træet, som øjnene kan have sig fast i, og derfor er det rigtig godt at tegne sådan noget. Det her dejlige, lille, smukke vandløb der, som jeg synes er skønt at stå og tegne. Også i den flotte, blomstrende pil der, ikke? Altså det er smukt at se på, dejligt. Så er det jo et skønt vandløb med fine ørreder i og så videre. Et af de gode vandløb her på Fyn. Ja, men det er vanskeligt, fordi at det er ikke rigtigt til at få til at hvad hedder det, passe sammen. Så må man gå herhen. Men man kunne også tegne, så skulle man kunne tegne hovedbygningen også. Så er der en traktor med en tromme, det er fint. Den står fint, ja. Der står en traktor, den står perfekt. Perfekt. Den står på det er fladt, og det er græs, ikke? Og det er ikke ja, der går for her, det er sådan noget kort græs. Det står som skulptur. Med en trommel, det synes jeg er imponerende et eller andet sted. Men den er skulptural. Altså, den er også en del af det, der foregår rundt omkring her.